Den ligner en ganske almindelig fodbold, men Sensational One, som den hedder, er faktisk ikke mindre end en verdensnyhed. Det er nemlig en fodbold, der er specielt designet til piger. Alle er med på den idé med, at de skal have lov til at spille det hurtige fodbold, de faktisk kan spille. Det er pigerne og trænerne fra klubben B93, der har taget initiativ til at få produceret den nye bold. I håndbold og i basketball spiller pigerne allerede med mindre bolde end drengene, og det er trænernes håb, at man ved at komme af med den tunge og hårde drengebold, kan gøre fodbolden mere seværdig og sørge for færre skader blandt teenagepigerne. Kan man sige, med vores egen lille forsøg i klubben, så viser det i hvert fald, at de piger, som ikke har trænet med en tung femmerbold, der har vi ikke nogen knæopereret, og de piger, som har, der har vi 6, der i en alder af 15 og 16 år er blevet opereret. Og det er bare for, kan man sige, det er bare for katastrofeagtigt. Fodboldpigerne kan sagtens mærke forskel på den bold, de normalt spiller med, og deres eget design. Det er faktisk vildt, så stor forskel det gør. Altså, det er, når jeg kan mærke på mig selv, når jeg står og jonglerer, så har jeg meget mere kontrol over den, fordi jeg skal ikke tænke over at få den skudt op i luften, jeg skal tænke over at holde styr på den. Med Sensational One mener trænerne og pigerne for klubben ikke, at de får bedre vilkår end drengene. Tværtimod får de nu endelig de samme muligheder. Altså, der har jo altid været den der, drenge er bedre end piger til fodbold, og nu kører de bare videre på den der med, at de har brug for en mindre bold, fordi ellers kan de ikke finde ud af det. Men altså, jeg synes helt klart, at det synes jeg ikke er snyd, nej, fordi at det er det eneste, der giver mening. Overborgmester i Københavns Kommune, Rit Bjerregaard, har bakket op om projektet, og det glæder hende at se, hvor stor betydning den nye bold har. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt, at de har fået udviklet en bold, som i den grad passer til dem, så de ikke mere får skader. Og så synes jeg, det er sjovt at se, at pigefodbold vinder mere og mere frem. Bolden skal nu testes i flere klubber i Storkøbenhavn.